Hej og velkommen til den her video. I dag er det skuddag, det vil sige en mega sjælden dag. Og lad mig lige fortælle jer hvorfor. Vi den 29. februar. Det er simpelthen en dag, der kun kommer hver fjerde år. Det hedder skuddag, og der er jo nogle mennesker, der faktisk bliver født på den her dag, og de har jo så faktisk kun fødselsdag hver fjerde år. Hvordan gør man så lige det, tænker man så? Det er jo så sikkert op til den enkelte familie at håndtere det. Men i dag, fordi det er skuddag, og det er en sjælden dag, den kun sker hver fjerde år, hedder den også sjældne dag. Og her i huset har vi jo faktisk en yderst sjælden person. Vi har en person, der har noget, som hun er den eneste i hele verden. Og hun sidder sådan set lige her. Det lyder lidt som et talkshow, det her. Hvem har vi her? Zoe. Og Zoe, hun har en kromosomfejl, som hun er den eneste i verden, der har. Hun er simpelthen vinderen af kromosomfejlen. Hun er så heldig. I dag er hun så også yderligere vinder af feber. Og mega mange halssmerter. Og du sidder og spiser is til morgenmad, og klokken den er 9. Du blev hjemme med min lillebror, mens jeg kørte helt i skole. Og jeg har fucking fændet Roblox. Har du spillet Roblox allerede? Ja. Så altså, i dag skal vi fejre dig. Trods du er syg? Okay, jeg får en ikke mærke. Det er mega mærkeligt. Så hvis I også kender nogen, der har sjældent sygdomme, så er det altså i dag, I skal fejre dem. Husk det. Den 29. 4 år før det sker igen. Det er simpelthen helt utroligt, hvad Zoe præsterer lige nu. Zoe har fået en pandemi, og den hjælper altså lidt nu. Men det er altså første gang, jeg ved ikke hvor lang tid, hun faktisk er ude og deltager i noget lige nu. Jeg havde overvejet. Nej, den er gået lidt væk lige nu. Kan du lige gå ud om det her? Jeg overraskede Zoe med noget, da jeg havde afleveret Haley. En is. Og hvad fik du lov til også at få, som du spiste til morgenmad, som var det første mad, du har spist i flere dage? Hvad spiste du? Giffen og bagerne. En giffel og en tebirkes fra bagerne. Og det var altså noget, som at hun spiste. Hun har ikke spist i flere dage, så det kom helt bag på mor, at jeg spiste, men jeg er rigtig glad for, at jeg købte det til hende. Og det har lige givet hende lidt energi, kan jeg se. Så vi har lige taget Coco. Hun skulle lufte, så det skulle vi. Men så vil faktisk gerne stå på løb rundskotter, hvor jeg sagde, det er altså ikke så godt. Fordi at du har ikke særlig meget energi lige nu alligevel. Og det er lidt svært at stå på rundskotter, ikke? Og jeg skal holde hende, så jeg sagde, hun kunne tage løbehjulet. Og Zoe har faktisk kørt ret meget på det. Ja, ja, ja. Og du vil jeg. Er det et trick, du godt kan? Zoe har lært et trick på sit løbehjul. Jeg vender lige kameraet. Jeg har øvet sig rigtig meget med at kunne have begge ben op på løbehjulet. Sådan der. Og det er lykkedes Zoe at lære det nu. Og hun er ret så glad for det. Du har selv lært dig, Dingus? Ja. Du er så sej. Ja. Og jeg vil faktisk hugge af hende til Sofia. Du vil også gerne vise til Sofia, vores venning også? Ja, og jeg hugge. Det skal vi nok også. Vi skal nok få vist det til Sofia næste gang, vi snakker med Sofia. Ja, og jeg hugge Sofia, jeg kunne hugge. Ja. Plukkede vi lige på vores gåtur? På gåtur? Blomster, det er vinterkækker, og det er det, hvad det nu de kan, når man putter dem ned i noget. Wow. Så vi har lige lavet et blåt glas vand, fordi vi har fundet ud af, det blå er bedst. Prøv at putte dem ned i. Så bliver det blå stille og roligt. Måske i morgen eller i eftermiddag. Det er kun noget, det er. Nej, den er ikke så lang. Men fint bliver det. Spiser du nu dagens anden is? Ja. Og Frederik, han har taget hjem. Han bliver hjemme nogle dage nu, ikke også? Og kommer først tilbage om noget tid. Og det er faktisk meget godt. Så kan vi lige få lidt alene tid. Det har I også haft trængt til. Og jeg har altså lige begyndt at
ryk det hele her. Den her, den plejer at stå helt derhen. Men det der spisebord har jeg været træt af i 100 år, og jeg er lidt træt af hele den der væg der. Så jeg tænkte, hvis den nu kom tættere på, om det ville se pænt ud. Og så var det egentlig fordi, at vi måske overvejede at få et rundt spisebord i stedet for, fordi det der, det er fuldstændig dumt. Nu var jeg lige ved at måle, og så fik jeg lige lyst til, at, fordi så kunne man måske lave et skrivebord derhenne. Til min lille brors computer, eller til Sofies computer, eller til noget helt andet. Jeg vil gerne have min brors bare på hjørnet. Ja. Så altså, nu prøver vi lige. Men det var egentlig meningen, at jeg ville noget helt andet jo her. Men altså, nu prøver vi lige. Jeg ved ikke, om det kommer til at se pænt, om det kommer til at se tomt ud derhenne. Men altså, vi har lige fået plads til at prøve vores rullebræt, vi havde købt. Ja, så. Ja. Vi har jo ikke så meget vi plads normalt, men. Men nu har vi lige rykket bordet her. Vi har fået lov til at købe vores venindes bord til 200 kroner. Så det kommer til at blive skiftet på et tidspunkt, at skrive spisebord der. Men nu får den der lov til at stå der, og så må vi se. Kan det være, der kommer et skrivebord derhen også til noget computerværk? Men det er en klister, fordi vi lige har taget det klister af, der var der, ikke? Ja, skidt pyt. Vi skal snakke om med Coco, så vi kan hente Haley. Ja. Ja, ikke? Jeg har lige gjort Poppy og Candice. Bur rent. Og så vil jeg gerne lige holde popcorn. Men nu er det blevet rigtig fint der, han. De er så glade. Men jeg er lidt usikker på, om vi faktisk kan beholde Candy. Kan du huske, jeg har sagt det? For man kan godt høre dem snakke sammen lidt, men jeg kan ikke rigtig finde ud af, om I er glade, eller om I er utilfredse. Det virker lidt som om din datter, hun har lidt mere temperament, end du har, ikke også, Skan? Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Hvad? Hej. Kom du ikke hen til mig? Han nærmest og gik hen på. Ja, det er et godt spørgsmål. Kom, pops. Hej. Er du ikke klar? Nej, jeg er. Du er så god til det. Du ser sjov ud, jeg tænkte. Nå, og med. Ui, Poppy. Ej. Vi har slet ikke fået vist, vi har fået hentet hende her, lorten her. Nej. Og hvem har vi snakket telefon med i dag? Mormor. Og hun lød til at have det lidt bedre, selvom at jeg troede ikke, hun havde det bedre. Men nu skal Hanne til gymnastik, og så skal ikke, fordi hun stadig er skidtmads. Hun skal ikke spise noget aftensmad. Så, men så fordi, at vi kan, så kører vi. Går vi op til til gymnastik, ikke også? Fordi det er på den lokale folkeskole, så der er ikke så mange. Og så kan Coco lige få en ekstra tur, og så henter vi hende i bil. Ja. Altså, jeg har jo egentlig ikke fået filmet særlig meget i dag, fordi at lige så snart, da vi fulgte hele ned til gymnastik også, der fik så det bare mega dårligt. Og da vi kom hjem fra afleveret hele til gymnastik, havde hun 40 feber og bad og har bare... Ja. Så henter vi Haley senere i bilen. Ikke i gode. Og der, har de bare sovet i siden. Så nu vil jeg bare tidligere sætte en film på, og bare slappe af min lille bortræde hjem. Så nu er det mig selv, det er helt mærkeligt igen, og ja, bare lige kunne chille lidt her. Nu vil jeg bare tage sin film og redigere lidt YouTube-videoer. Så tak fordi I så med på den her Rare Disease Day, sjældne dagen. Mega fedt, det er skuddag, det er den næste gang om 4 år. Det er sådan helt unikt og sejt og specielt. Så giv os lige verdens største like, abonner os lige på kanalen, og ses næste gang. Hej hej. Peace out.